Prismodtageren, vi nu skal møde, modtager i dag Idrætslederprisen 2011 for sit arbejde igennem 25 år i sin klub. En lille og ambitiøs klub, der blev startet i 1983 og i dag har 62 medlemmer. Det er Ishøj Roklub, og modtageren er næstformand Peter Frosgaard. Vi fangede den nye formand Christian Kofod, så han kan fortælle os lidt om prismodtageren. Hvad er det Peters funktion er hernede i Ishøj Roklub? Men Peter, han er vores næstformand hernede, og Peter, han står for at afholde vores roskole i samarbejde med os andre instruktører her også. Og så er han også redaktør på Robladet og sidder og er med til at sætte det sammen et par gange om måneden. Og så står han også for at afholde diverse andre arrangementer hernede, instruktørkurser og styrmandskurser hernede for nye medlemmer. Og det er jo Idrætslederprisen 2011, som Peter han får. Hvad er det, der kendetegner en god idrætsleder? Jamen, en god idrætsleder i min verden, det er en leder, som går ambitiøst til sit arbejde. En leder, som selvom det er frivilligt arbejde, lægger en stor del af sig selv i det arbejde hernede. Og det er det, der kendetegner Peter. Der er ikke noget at rafle om der. Han lægger rigtig mange timer hernede og er god til at organisere arbejdet hernede. Så en god leder, idrætsleder for mig, er en, som går foran og tager godt imod de nye medlemmer også. Peter, du har modtaget prisen af. Hvordan føles det? Jamen, det er jo helt overvældende. Jeg har jo været frivillig leder i rigtig mange år, men kan man sige, det er en naturlig del af min hverdag at være frivillig leder. Jeg har roet i 25 år og haft mange gode oplevelser med det, så det har været helt naturligt for mig at fortsætte det arbejde, som andre har, den glæde, som andre har givet mig i sporten. Ikke? Men sådan en pris, hvad betyder det for dig? Jamen, det betyder meget, fordi man kan sige, jamen, glæden i sig selv ved at være frivillig leder betyder jo meget, men det er jo altid rart at der er nogen, der ser det og påskønner det, man laver. Så det er jeg meget glad for, at der er nogen, der har indstillet mig til det, og også at der er nogen, der har fundet, at det er værdigt, at jeg var værdig til at modtage det. Men hvad er det, du gør så godt nede i Ishøj Roklub, siden du har fået en pris? Ja, det tror jeg ikke, det er mig, du skal spørge om det, fordi jeg er der bare, kan man sige. Jeg går ind der, hvor jeg synes, at jeg kan gøre noget og hjælpe til. Så jeg tror, der skal du nok spørge mine klubkammerater. Det er de nok meget bedre til at svare på.